skal lige herover, fordi hvad er det, du laver for noget? Jeg spiller med den her bold, som hedder en footback. Hvad er det for en dille, det her? Jamen, i virkeligheden så er det en meget veletableret sportsgren, og der er egentlig ikke så mange, der dyrker den. Så måske det er ikke den største dille lige pt, men det har det været, især i 80'erne, hvor det kom frem, og det er det, folk kender som hacky sack. Det kender jeg godt. Det er den samme sport. Sporten hedder footback, men der er en almindelig misforståelse, at det hedder hacky sack, og det er okay. Det må folk gerne kalde det, hvis de har lyst til det. Men footback? Footback er det rigtige navn. Og du er en af Danmarks bedste? Ja, det er rigtigt. Er det sådan, hvor stor en sport er det herhjemme? Jamen, det er ikke en særlig stor sport herhjemme. Der er måske 3 eller 4, der spiller konkurrencer i Danmark. Og så er der måske 20 freestylere, som har et vist niveau. Okay, og hvor længe har du trænet med sådan en der? Altså, jeg så det første gang hernede på stranden i Aarhus for 15 år siden. Men jeg har nok spillet seriøst i 10-12 år. 10-12 år? Så må du være helt vildt god. Det er jeg også. Okay, vi skal lige, Rasmus, du får lige den her. Må jeg bare lige prøve? Ja, jeg tager en lettere en til dig her, den her. Nå, alligevel. Ja, men det er relativt svært. Forstår det slet ikke. Det handler om at prøve at gribe den. Med foden? Ja, med foden. Kan ikke bare... Men det er rigtigt, du kan også prøve at sparke til den, fordi du har gummistøvler på, og det er rigtig svært at spille på. I gummistøvler. Okay, nu er det jo... Der er jo vådt. Ja, men prøv at se, hvad vi gør, er, at vi prøver på at gribe den sådan her. Vi følger den med ned. Vi sparer mig for nogle eventuelle pinligheder fra mig. Jeg synes bare, vi skal se, hvordan en rigtig prof gør. Er du klar til at fyre den af? Jeg er i hvert fald klar. Okay, I skal passe på, jeg er her bagved også. Her kommer Nis. Værsgo. Oi, oi, oi. Nej. Hold da op. Det ser så let ud, når han gør det. Jeg forstår det ikke. Det går helt hurtigt. Vildt hurtigt med fødderne. Op over nakken! Han har ikke tabt den endnu. Nej. Det er virkelig ikke klart. Ja. Ej, hold op, hvor er det flot. Mega sejt. Tak skal I have. Det blærer det der. Og nu hvis man, altså er det samme som de andre her? Hvis man nu rigtig gerne vil blive god til det her, koncentration, tænker jeg. Hvad ellers? Ja, altså rigtig meget træning og fokuseret træning. Okay. Så gør tingene rigtigt, ikke? Og lær at lave de der delays, som vi snakkede om før. Jeg kan lige prøve at vise det igen. Sådan her delay, altså tæmning, og den her. Og delay, hvad betyder det, hvis nu... Det vil sige en tæmning. En tæmning? Ja. Så en tæmning af bolden? Så i stedet for, du ved, ligesom i freestyle fodbold, der sparker man rigtig meget til bolden. Ja. Det kan du også godt gøre med en footback. Men det vi gør, det er, at vi tæmmer den. Og så ligger så den bare... Så hver enkelt kontakt er afsluttet på den måde. Det er vildt imponerende, det her. Nis, må jeg lige spørge dig? Altså, ja, virkelig godt. Prøv lige at høre, vi er jo i gang med at pushe sådan en ny dille her. Jeg har jo de her skandaler her på. De er for fede. Altså, tror du, det er godt at spille footback i sådan nogle skandaler her? Altså, hvis du skal lidt mere af her, så at der var lidt mere plads til bolden. Fordi så kan man jo nærmest bare ligge her, så kan man jo bare... Ja, okay. Præcis, så kan du bare føre den rundt. Men kunne du ikke tænke dig at lave nogle skandaler ud af de der sko? Altså, helst ikke måske lige dem her, men nogle af mine andre bare for stilen. Stilen er fed. Tak fordi du kom, og også tak til jer. Tak til jer. Mega sejt gået. Virkelig godt. Jeg blev helt imponeret. Ja, det gør jeg virkelig også. Wow.